Rosmo her. Jeg vil vise jer mit kontor, hvordan det ser ud. Og lad os starte. Først vil jeg starte med at vise min, eller vise en kontakt her med en ledning, som fører op til den der lampe. Det har ikke noget med redstone at gøre. Det er ikke nogen mods eller noget. Ja, og så har vi den stol, jeg sidder i normalt. Kontorstol. Computeren, jeg spiller på, hvis i for menneskeform og sådan. Og så har vi det her, sådan bord at holde sammen. Ja, så er en lampe, som en af mine venner, som hedder Totaniki Endgame, har lavet. Så har jeg lavet nogle hylder her, det skulle forestille nogle spil. Og så et stort viskelader, hvor der står ADO på. Og tillykke med de 500 subscribes. Og det her skulle du forestille en boghylde. Ja. Så er der noget spindelvæv oppe i hjørnet. Og så har vi en dør ud til gangen her. Gangen ud til køkkenet der. Ja. Og så har vi et bord her med en stol og en lommeregner. Og en papirholder og nogle vinduer. Ja. Det var vist det, jeg ville vise. Og ja. Vi ses næste gang.